Clayton Woods i Stoke-on-Trent. Stoke City FC's træningsanlæg, og for de fleste fans, et lukket land. Jeg har dog været så heldig at blive inviteret indenfor til en snak med vores danske landsmand og Stoke-keeper Jakob Haugaard. Alle spørgsmålene er stillet af følgere på vores Facebook-side Stoke City Supporters Club of Denmark. Bedste Stoke-spiller? I denne sæson har det været en Arnautovic, synes jeg. Sødeste Stoke-spiller? Det kan godt være, det kan godt være Jack Butland eller Daniel Bachmann, ung målmand. Ja, en målmand. Den mest dovne Stoke-spiller? Det kunne godt være en Arnautovic igen. Den bedst klædte Stoke-spiller? Det må være Jakob Haugaard, tror jeg. Den bedste tekniker? Det kan også godt være en Arnautovic, faktisk. Dårligste musiksmag? Jeg synes, Peter Crouch har spillet sådan gammel engelsk bras, og det er helt galt i min optik. Hvem tog bedst imod dig, da du ankom til Stoke? Det kunne også godt være en af de, jeg nævnte før, Daniel Bachmann eller Jack Butland. Eller som målmandstræneren faktisk været rigtig god også. Dit favorithold? Stoke. Dit største forbillede inden for fodbold? Jeg har faktisk ikke noget specifikt, men altså Peter Schmeichel er jo altid populær. FC Midtjylland eller Stoke City? Stoke. Tak. Perfekt.